faktisk tidligere været en del fokus på udenlandske studerende i Danmark. Blandt andet i denne rapport fra Undervisningsministeriet, der udkom tilbage i 2008. Rapporten konkluderer, at der er et højt frafald blandt de studerende fra tredje verdens lande, og det kan skyldes, at de enten mangler sprogkundskaber, penge, eller at de simpelthen bruger opholdstilladelsen som adgang til det danske arbejdsmarked. En af de skoler, som ministeriet undersøgte i 2008, var netop Køge Handelsskole, hvor over halvdelen af de studerende var fra udlandet. Spørgsmålet er, hvordan situationen er i dag. Vi vil gerne undersøge, om der stadig er problemer med frafald blandt de udenlandske studerende. Vi har spurgt Køge Handelsskole om, hvor mange elever der er på den internationale linje, men skolen ændrer sine svar gang på gang. Den ene dag får vi at vide, at der er 60 elever på et semester, og den næste dag er der pludselig 100 på selv samme semester. Vi har derfor spurgt pænt, om vi må komme ind på skolen for selv at se, hvor mange elever der er i klasserne, men det må vi ikke. Derfor sender vi nu en muldvarp ind på skolen med et skjulkamera. På gangen finder vi hurtigt klasselisterne for alle aktiviteterne på skolens internationale linje. Her fremgår det, hvor mange der lige nu er tilmeldt i de enkelte klasser. Og eftersom semestret lige er startet, burde de studerende sidde klar med spidsede blyanter og altså ikke være ude og arbejde. Det har lige ringet ind til time, så nu kan vi få en idé om fremmødet blandt de udenlandske studerende. Ifølge klasselisterne skulle der gå 26 i klassen her, men i dag er der kun mødt 8 elever op til undervisning. I denne klasse skulle der gå 30, men her sidder de kun 13. I den sidste klasse, vi kigger i, skulle de være 25, men i dag er de 4. Vores rundtur på skolen er kun en stikprøve, men vi falder i snak med en af skolens udenlandske studerende, der bekræfter billedet. How many students are there in your class? Usually it's not more than 10 or 12. But how many students are there supposed to be in your class? It's about 30 students. Not many students for study. Students don't have time to visit school. Okay. And they work. Okay, do you know what kind of work they do? Yeah, it's cleaning work. It's in restaurants, in cafe, hotels. Kind of job where you don't need some special Danish or English skills. Umiddelbart virker det ikke som om, at fremmødet blandt de udenlandske studerende er særlig stort. Og det bliver også bekræftet af en mail, som skolen sidste år sendte ud til eleverne på første semester. I mailen her skriver skolen, at fremmødet er for dårligt, og de opfordrer eleverne til at møde op. Vi har mødt studerende fra fattige